helt, han tør næsten ikke gå længere frem. Ja. Kom der. Og så lige gå lidt frem igen. Gerne have falderne, ja. Ja, men så skal jeg grine på. Dygtig. Dygtig. Sådan. Det var godt. Træk ham ud. Sådan. Dygtig. Ej. Ej, Ej, dygtig. Og det er helt bevidst, at jeg laver alle de lyde her, for at se, hvordan han reagerer. Dygtig. Godt. Super. Ja, godt. Og igen, hvis man lægger mærke til det, så går jeg altså ikke stille med skabene, eller går stille til ham, når det er. Igen, han skal ligesom finde ud af, at der sker altså ikke noget her, og han er dygtig. Skal bare stadigvæk forholde sig til, at han skal blive her hos mig. Dygtig. Dygtig. Flotte fyr. Dygtig. Du er helt ved at sætte dig på numsen. Super. Og igen, det er fint, han reagerer, men nu kan man se, nu kan han heller ikke komme så mange steder herinde i stallen, men bare det, han reagerer, det er fint. Ja, godt. Super. Frem, og selvom jeg kommer hen og klapper ham her, det er så fint. Dygtig, slap af. Sådan, god dreng. Ja. Dygtig. Og som man kan se, han vil i og for sig rigtig gerne væk. Men han tager det faktisk rigtig pænt og bliver i snoren. Så sagt, nu er vi heller ikke udenfor, hvor han ved, at han bare kan suse afsted. Og jeg skal ligesom bare finde ud af, at jeg bliver bare ved med det her. Og når jeg ligesom kan se, at han begynder, sådan ja, og der vælger han at tygge kiksen og lige slappe af. Så stopper jeg også. Sådan ja. Og igen, ikke noget med at gå roligt hen til ham eller noget, stadigvæk bare. Sådan ja. Fint. Noget bevægelse og noget, og her igen bliver vi ved med at klappe. Sådan. Indtil han ikke spænder op mere. Det var fint. Og igen, jeg bliver ved her, indtil han begynder at klappe lidt af i kroppen. Sådan, og den kom der. Fint. Og med lille dygt i lommen. Sådan. Han ryster også. Men han bliver her, det er så fint. Dygtig.
Hyggeligt. Godt, det er dejligt med masser af lyd, så vi kan følge med, hvordan han svarer tilbage. Det var godt. Det var godt. Godt. Ja, fint. Sådan. Fint. Selvom han faktisk står med bagdelen til Tanja her, så forholder han sig egentlig stadigvæk rigtig fint og roligt. Sådan. Ja. Og kom der lige en lille lyd. Det var fint. Men det gælder om med sådan en som den her, når den reagerer, det er, at man kan godt selv have tendensen til at blive forskrækket, når han laver den der, at han sådan lidt sikrer i kroppen. Og der er det bare vigtigt, at man ikke selv giver den her reaktion. Fordi det tigger den yderligere. Lad os sige, at han laver det nu, og jeg bliver forskrækket. Det giver bare yderligere til, at han skal blive bange og forholde sig til, at han skal være bange. Og det skal han finde ud af, at det skal han ikke. Godt. Prøv at se her, som det sidste, at se om han egentlig selv vil søge mig her. Hvis jeg kan finde en knald hernede. Jeg beklager lige, at vi ikke har fået fejret staldgang. Så vil jeg i og for sig. Sådan, ja. Er ham til at komme frem selv her. Sådan, og han smasker det så fint. Kigger lidt ned på Tanja. Han skal helt selv komme hen. Der er helt løs snor. Jeg trækker ikke i ham. Jeg vil have ham til simpelthen selv at komme helt hen til mig her. Godt. Hvis han har lyst til det, selvom han koncentrerer sig om alle mulige andre ting, som han smasker, skal han nok komme hen. Det var fint. Ja. Og ikke noget, selvom han kigger andre steder hen. Altså, jeg trækker ikke i snoren eller noget. Han skal selv finde ud af, at han skal komme frem og få dem her. Eller mærke, hvis han har lyst til det. Sådan. Og igen, der er kun én ting med sådan en hest her, og det er tålmodighed. Fordi selvom jeg har lavet store armbevægelser og sådan noget nu, hvis han bare har en lille smule tillid til mig, sådan ja, så vælger han at komme frem og tage dem. Det var fint. Det var godt. Super. Yes, vi slukker bare, Tanja.